titlen som Kongerigets Klogeste 2014 er i gang. De har været land og rige rundt for at finde helt almindelige danskere med ualmindeligt kloge hoveder. De skarpeste hjerner blev sat på prøve med IQ-tests og logiske opgaver. Og kun de 16 kvikkeste slap igennem nåleøjet. De kommer fra hele kongeriget, laver noget vidt forskelligt, men de er alle sammen blændende intelligente på hver deres måde. I aften kæmper 4 deltagere om en plads i semifinalen, og et skridt nærmere på titlen som Kongerigets Klogeste 2014 og en check på 100.000 kroner. Velkommen til Kongerigets Klogeste. Mine damer og herrer, byd velkommen til aftenens vært, Mads Steffensen. God aften og velkommen til Kongerigets Klogeste. Vidste du, at din hjerne har en hukommelse, der svarer til 1500 af de bedste smartphones? Nogle mennesker er bare bedre til at udnytte deres lagringsplads end andre, og 4 af dem er med her i aften. De dyster i alt fra sprog, matematik, hukommelse, logik og paratviden, men vi tester også deres musikalske, sociale og kropslige evner. De 2, der gør det bedst i aften, bliver sendt videre til en af de 2 semifinaler, hvor de er med i kapløbet om hovedpræmien på 100.000 kroner og titlen som Kongerigets Klogeste. Og I kan selvfølgelig også gætte med derhjemme. Lad os møde aftens 4 deltagere. Søren, Louisa, Mathias og Emma. Velkommen til alle 4. I står her jo, fordi I har hovedet lidt bedre skruet på end de fleste, og lige om lidt så går det løs. Først skal vi lære jer lidt bedre at kende. Jeg hedder Søren, jeg er 51. Jeg bor i Støvring med min kone, og til daglig beskæftiger mig med at fjerne graffiti og lave facaderengøring. Min intelligens er ikke at vide meget inden for et område. Min intelligens er at vide meget inden for rigtig mange områder. I alt hvad jeg spiller, skal det være noget, der er konkurrence i. Jeg spiller for at vinde hver gang. I skydende kobler jeg af for alt andet, og kun bruger min hjerne på at fokusere på det, jeg skal, nemlig at skyde. Jeg stiller op i Kongerigets Klogeste. Jeg tror, jeg vinder, og jeg vil meget gerne bevise over for familie, jeg kan vinde. Jeg hedder Louisa Lindholm, jeg er 30 år gammel, bor sammen med min kæreste, sammen med vores 2 børn. Ja, så tag nogle klodser. Jeg studerer finansøkonom i Silkeborg, fordi det er tal og matematik, der altid har været mig. Hvad var Rocket? Når jeg spiller spil, så skal jeg helst vinde. Især Trivial Pursuit, for det kan jeg. Det gjorde hun i gymnastik. Ja. Jeg hedder Mathias, jeg er 27 år gammel. Jeg bor i Vig sammen med min kæreste og vores 2 børn. Til daglig læser jeg en PhD i jordbrugsvidenskab og generelt en rigtig bunderøv. Jeg har en stor interesse for køer og planter og landbrug. Der er rigtig meget tal- og statistikanalyse i det. Jeg er et kæmpe konkurrencemenneske. Jeg kan være sur i flere uger, hvis jeg taber et eller andet. Nu har vi haft de unge landmænd, vi har haft den bedste bunderøv. Nu skal vi have Danmarks klogeste bunderøv. Jeg hedder Emma, jeg er 18 år gammel, og jeg bor her i Hellerup med mine forældre. Jeg går på filmskolen, fordi jeg gerne senere hen vil på den danske filmskoles instruktørlinje. Som instruktør er det vigtigste nok at kunne tage nogle beslutninger, men samtidig kunne være en del af et team. Som 9-årig der blev jeg Danmarks historiens yngste medlem af Mensa med en IQ på 143. I løbet af den næste time, så skal vi rundt i mange forskellige afkroge af intelligensen, så I skal altså være parate til at zappe rundt mellem talenterne. Er I klar? Ja. Så lad os komme i gang med den første dyst i Kongerigets Klogeste. Det handler om paratviden, og det handler om hurtighed. Jeg har 8 spørgsmål til jer. Der er 1 point, hvis I svarer rigtigt. I skal trykke først på buzzeren. Hvis I svarer forkert, så får modstanderne chancen. Er I med på reglerne? Ja. Så lad os spille lynparat. Her kommer det første spørgsmål. Hvilken
Hvilken forkortelse bruges om Organisationen for Sikkerhed og Samarbejde i Europa? Mathias? OSCE. Det er rigtigt. Spørgsmål 2. Hvis du vil på verdens mest besøgte kunstmuseum, hvilken by skal du så tage til? Søren? Paris. Korrekt. Spørgsmål 3 kommer her. Hvad er antallet af danske konger med fornavnet Christian ganget med antallet af danske konger med fornavnet Frederik? Søren? 90. Det er da korrekt. Det er godt kongerækken. Overhovedet ikke. Jeg så også kun kendt 2 jo. Christian 10 og Frederik 9. Lige præcis. Lad os tage fjerde spørgsmål her. Hvad hedder valutaen i Australien? Louisa? Australske dollars. Ja, det er rigtigt. Mathias, du kalder jo dig selv for Danmarks klogeste bonderøv. Ja. Hvad er du klogest indenfor? Et godt mix, Max, men måske primært sprogligt og matematisk logisk, hvis I har min for sig. Altså, du er rimelig bredt funderet. Ja, relativt. Ja, det er godt. Lad os se, om du kan svare på det næste. Det gælder jer alle sammen. Her kommer spørgsmål 5. Hvad kalder man den søndag, der falder første søndag efter første fuldmåne efter forårs jævndøgn? Søren? Palmesøndag. Forkert. Louisa? Pinse-søndag. Forkert. Okay, tiden er gået. Vi går videre til spørgsmål 6. Jeg kan jo ikke fortælle jer, at det skulle være påskedag. Det er godt, venner. Her kommer spørgsmål 6. Hvad kaldes den klassiske salat med romainsalat, brødkrutoner, kylling fra Emma, det var dig. Lægsalat. Ja, det er da rigtigt, Emma. Så kom du på tavlen også, Emma. Ja, jeg gjorde så. Du er jo den yngste deltager med dine 18 år. Ja. Når du nu kigger rundt på dem, tror du, det er en fordel eller en ulempe? En fordel. Hvorfor? Men jeg tænker hurtigt. Jeg har haft færre år til at... Ja, til at udlægge alt. Præcis. Ja. Det er godt. Du er på tavlen nu. Ja, men det er dejligt, det er dejligt. Alle sammen, her kommer det 7. spørgsmål. Hvilken ø er Danmarks 3. største, hvis man måler arealet? Søren? Det er Fyn. Det er da rigtigt. Spørgsmål 8, det er det sidste, kommer her. Hvad er 5 plus 7 gange 3? Søren? 36. Nej. Det er forkert. Ja. Mathias? 6. 36. Emma? 26. Ja, det er da rigtigt, Emma. Det er da rigtigt. Godt gået. Hvordan regnede du den ud? Det var rimelig 7 gange 3 plus 5. Ja, det var da bare 7 gange 3 plus 5. Lad os kigge på, hvor mange point jeg har samlet sammen efter den første dyst her. Ja, Louisa og Mathias har 1 point, Emma har 2, Søren har lagt sig i spidsen med 3 point. Søren, jeg ved jo, at du er ret glad for vidensspil, og også sådan noget, vi lige har lavet her. Ja. Du har engang lammetævet din søn juleaften i et spil, som han lige havde fået. Jamen, det var jo bordfodbold. Og så den lille 7-årige dreng, der samlede bordfodboldspillet der juleaften. Og så vandt jeg 10-0 over ham. Jeg skulle nok have givet ham et mål, men... Jamen, havde du ikke overvejet bare at lade ham vinde? Nej. Hvorfor ikke? Fordi mine børn har altid lært, at hvis de vinder over mig, så er de vundet. Hvor meget betyder det for dig at vinde? Meget. Men det var en skilsmissionær den aften, vil jeg sige. Louisa, du er jo også et stort konkurrencemenneske. Hvordan reagerer du, hvis du taber? Jeg bliver temmelig knotten. Ja, hvor knotten bliver du? Jeg går måske bare ud af rummet, og så raser lidt af. Kan du finde på at forlade studiet her, hvis det ikke går? Ligesom gerne vil have. Lad os nu se. Ja. I hvert fald alle sammen ekstremt konkurrenceorienterede, og I får brug for det hele i aften, fordi der bliver kamp til stregen. Skal vi ikke se at komme videre med den næste dyst?
Vi mennesker er matematiske af natur. Vi regner faktisk hele tiden. Det er en måde, vi forstår og analyserer verden på. Så når jeg nu holder det her stykke pap op, så vil din hjerne automatisk begynde at vurdere antallet af prikker. I kan lige kigge på det et øjeblik. Jeg kan fortælle jer, der er 40 prikker. Nå venner, nu får I brug for jeres matematiske intelligens og jeres evne til at vurdere antal og samtidig bevare overblikket. Om et øjeblik så bliver fodgængerfeltet her fyldt med mennesker. De myldrer frem. I skal holde øje med, hvad der kommer fra højre og fra venstre. Bagefter så stiller jeg nogle spørgsmål. Vi spiller 3 runder. Der er 1 point for hvert rigtigt svar. Er I med på reglerne? Ja. Så lad os spille krydsgaden. Her kommer første runde. Det var det første fyldte fodgængerfelt, du står og ryster på hovedet, Søren. Du har ikke engang fået spørgsmålet endnu. Det kommer her. Hvor mange krydsede gaden fra højre? Alle har svaret, lad os se på det. Ja, Louisa og Mathias siger 7, Søren og Emma siger 8. Nogle af jer har ret. Det rigtige svar, det er 8. Spørgsmål 2 kommer her. Hvor mange parasoller var der? Lad os se på det. Søren og Louisa svarer 2. Mathias og Emma svarer 1. Igen, nogen har ret. Det rigtige svar er 2. Emma, du prøver at få en karriere som filminstruktør. Det vil du gerne være. Ja. Det er jo sådan noget, hvor man skal have et stort overblik. Holde styr på et helt produktionshold. Ja. Er du presset lige nu? Jeg er lidt presset, fordi der er så mange detaljer. Både mennesker og ting, de har på, og sådan noget, man prøver at holde øje med. Har du et system? Nej, ikke rigtigt. Okay. Er I klar? Der kommer runde nummer 2. Ja, nu er skruet lidt op for sværhedsgraden her. Der skete lidt flere ting. Her kommer spørgsmålet i anden runde. Hvor mange personer krydsede gaden? Lad os se på det. Ja, der er lidt af hvert. Emma siger 12, Søren siger 15, Louisa siger 17, og Mathias siger 18. Der er en af jer, der har ret. Det er dig, Louisa. 17. Her kommer spørgsmål nummer 2. Gang antallet af børn med antallet af voksne. Så har alle svaret. Lad os se, hvad I siger. Ja, Emma siger 42, Mathias siger 56, Louisa siger 45, og Søren siger 60. Det rigtige svar er 60. Godt set, Søren. Mathias, hvordan bruger du din observationsevne i det daglige? Jamen, når man render og skal overblikke over 200 dyr, der render på en stor eng, så er det sgu vigtigt at kunne se forskel på dem. Ja. Og især når de er sorte alle sammen. Lige præcis. Men hvad er så sværest at holde øje med 200 køer eller et fodgængerfelt? Ja, det er sgu et fodgængerfelt. Hvordan kan det være? Jamen, de har jo alle mulige hatte på og paraplyer med. Køerne er trods alt bare sort. Så hvis det havde været køer, så havde der ikke været noget problem. Nej. Lad
os tage fat i næste runde. Nu skal I høre. I Tokyo, der ligger verdens travleste fodgængerkryds. Det hedder Hashiko Square. Her er der rundt regnet 1 million mennesker, der krydser gaden dagligt. Der er faktisk 10.000 mennesker, der krydser gaden hver gang der bliver grønt. Så slemt bliver det ikke her, men I skal alligevel holde utrolig godt øje med alt, hvad der sker, venner. Her kommer runde 3. Ja, det var den sidste tur i fodgængerfeltet. Spørgsmålet kommer her. Hvor mange gange blev gaden krydset i alt? Alle har svaret. Lad os kigge på det. Louisa, du svarer 3. Ja. Mathias og Emma svarer 23, og Søren svarer 26. Der er nogen af jer, der har ret, og det er Mathias og Emma. Det rigtige svar var 23. Nu skal I høre godt efter. Det sidste spørgsmål kommer her. Gang antallet af personer med hatte med antallet af personer med kufferter. Lad os se på det. Ja, der er også lidt forskelligt. Louisa siger 10, Søren siger 8, Mathias siger 6 og Emma siger 3. Det rigtige svar, det er 6. Du har fuldstændig ret, Mathias. Det var kryds gaden. Lad os se, hvordan pointene har artet sig i den her dyst. Ja, det er sådan, at Louisa, Mathias og Emma har samlet 2 point sammen. Søren, du fik 3 point. Og lad os så lige lægge de point til den samlede stilling og kigge på den. Louisa og Mathias har 3 point, Emma har 4, og Søren, du har lagt dig i spidsen, du har 6 point. Det her smukke instrument, det hedder en alufon. Det er en pæredansk opfindelse, og vi er så heldige at kunne byde velkommen til alufonens medopfinder Kai Stensgaard. Den musikalske intelligens nu, vi skal spille, er melodierne ens. Lige om lidt, så går Kai Stensgaard i gang med at spille en melodi. Bagefter, så spiller han en melodi igen. Det er jeres opgave at finde ud af, om de 2 melodier er ens eller uens. Vi spiller 3 runder. Der er 1 point for hvert rigtigt svar. Er I med på reglerne? Ja. Så lad os komme i gang med, er melodierne ens. Vi skal i gang med første runde. Her kommer melodi nummer 1. Og her kommer melodi nummer 2. Ja, I skal svare, om de var ens eller uens. Lad os se på det. Ja, 3 af jer siger, at den var uens. Søren, du siger, at de var fuldstændig ens. Er du sikker? Overhovedet ikke. Gætter du?
Fuldstændig. Har du ingen musikalsk intelligens? Jo, men ikke til det der. Hvorfor ikke? Jeg kan ikke gøre det. Okay. Jamen, Kai, var de ens eller uens? De var uens. Nå. Der er point til jer tre. Må vi prøve at høre forskellen? Ja. Midt i første melodidel, der lød det sådan her. Og anden gang lød det sådan. Ja, når man får det sådan ud, så kan man jo godt høre det. Ikke også? Vi fortsætter, det bliver lidt sværere. Her kommer runde 2, melodi nummer 1. Melodi nummer 2. I må gerne svare, var de ens eller uens? Lad os se jeres svar. I svarer alle sammen, at de var ens. Var de ens? De var ens. Ja, godt lyttet alle sammen. Der er point til alle 4. Mathias, er du stærk i musikalsk intelligens? Overhovedet ikke. Jeg er lige så tonedøv som en abe. Er det ren held? Fuldstændig. Du trykker en Ej, jeg synes, jeg kunne høre forskellen første gang, og den her gang, der tænkte jeg, så må det være omvendt. Okay. Lad os se, om du er heldig i sidste runde. Den kommer her, altså runde 3, melodi nummer 1. Melodi nummer 2. Aha, var de ens eller uens? Søren, du står og ryster på hovedet. Det er bare dig, vi mangler. Alle har svaret, lad os se på det. I er alle sammen enige om, at de var uens. Var de uens, Kai? De var uens. Nå, point til jer alle sammen. Sådan da. Må vi høre forskellen? Første gang lød det halvvejs inde således. Anden gang lød det. Tydelig forskel der, og vi fangede den alle sammen. Tusind tak, Kai. Vil I ikke give ham en kæmpe stor hånd? Ja, det var jo, at melodierne ens, så lad os kigge lidt på, hvor mange point I har skrabet sammen hver især. Søren, du har 2 point. Louisa, Mathias og Emma, I har 3 point. Så lad os lige kigge på den samlede stilling, den kommer her. Den er sådan, at Louisa og Mathias har 6 point, Emma har 7 point, Søren er i spidsen med 8 point. Det er spændende. Det kan være, at I sidder derhjemme og battler om, hvem der er den klogeste i stuen. Men nu skal det handle om, hvad vi kan bruge intelligensen til, hvis vi slår hjernerne sammen. Jeg taler om fænomenet wisdom of the crowd, eller på dansk, den kollektive intelligens. Min kollega Søren Storm har sat sig for at undersøge, hvad man kan bruge den kollektive intelligens til. På et marked i 1906, der skulle 800 besøgende forsøge at gætte vægten på en meget stor okse. Ingen af de besøgende, de gættede rigtigt. Men da man tog gennemsnittet af alle de bud, der kom ind, der var de under 1% fra det rigtige svar. Det fænomen, det kalder man for wisdom of the crowd, og det skal vi prøve at teste i dag. Ikke ved hjælp af en okse, men ved hjælp af en kamel, som den, jeg sidder på her. Ja.
En måde at illustrere begrebet kollektiv intelligens er at tage en myretue. Det samfund, der er i myretuen, det er faktisk ret intelligent. Det er både i stand til at reagere på regnvejr og truende dyr og forsvare dronningen og hvad der ellers skal til, fordi de enkelte uintelligente myrer tilsammen er et intelligent samfund. Jeg aner ikke, hvad sådan en kamel den vejer, men det kan vi heldigvis finde ud af med den her vægt, der er her. Hvad kommer vi op på? Nu ved jeg, hvor meget kamelen den vejer, men det ved folk herude jo altså ikke. Så nu er det bare om at få rigtig mange bud for de besøgende, så vi kan se, om deres gennemsnit passer med den rigtige vægt. Kan jeg få dig til at gætte på, hvad den der lille kamel derovre, den vejer? 200, nej det kan ikke gøre, det vejer 330 kilo. Hvordan vurderer du det? Ja, jeg kan jo se, hvor stor jeg selv er, og så ganger op. Derovre til venstre, ja. Siger 475 kilo. Du lyder sådan rimelig sikker, når du gætter der. Er det noget, du har prøvet at gætte på før, hvor meget en kamel vejer? Nej, ikke lige en kamel, men dyr. Fra Jylland af, så går man jo og kigger lidt på dyrene, ikke? Og så... Hvor mange kører der egentlig? Ja, men jeg vil sige, at der er en... Så kvart ko. Nu har jeg regnet alle de besøgendes bud sammen, og jeg må endnu en gang konkludere, at videnskaben er fantastisk. Kamelen den vejede 434 kilo. Det samlede bud, det var 438 kilo. Det er 4 kilo fra, eller lige omkring 1%. Det er simpelthen utroligt, hvad man kan, når statistik og vores kollektive intelligens arbejder sammen. Fænomenet wisdom of the crowd, eller på dansk den kollektive intelligens, kan sættes i spil mange steder. Og vi har jo bedt jer om at fortælle os, hvor meget I vejer. Og det har I jo selvfølgelig gjort, og jeg går ud fra, at I alle sammen har været ærlige. Samtidig så har I hver især givet et bud på, hvor meget I tror, I vejer til sammen. Vi skal altså have fat i et enkelt tal for jeres samlede vægt. Og jeg kan afsløre, at I sidder 148 personer herinde i aften. Og når vi regner os frem til gennemsnittet af jeres bud på, hvad I samlede vejer, så lander tallet på 10.163. Vi har så talt jeres kilo sammen, og det viser sig, at I tilsammen vejer 10.326. I er altså kun 163 kilo fra den reelle vægt. Det er en procentafvigelse på 1,5%. Ja. Så vi kan altså godt konkludere, at også herinde blandt kongerigets klogeste publikum, så hersker den kollektive intelligens. I må meget gerne give jer selv en hånd. Vi smider ikke kiloene endnu. Vi skal nemlig i gang med den næste dyst, hvor det gælder om at sjusle sig frem til, hvor meget folk vejer. Det er jo den sociale intelligens, vi skal have fat i her, også måske kombineret med lidt livserfaring og lidt sund fornuft. Lige om lidt, så kommer der en række personer ind på gulvet, og det er jeres opgave at vurdere, hvor meget de vejer fra top til to. Der er 3 runder, der er 1 point for hvert rigtigt svar. Hvis alle rammer skævt, så er det den, der er nærmest, der får pointet. Er I med på reglerne? Ja. Så lad os spille Gæt vægten. Her har I en brandmand i fuldt røgdykkerudstyr. Brian her, han har 3-lags branddragt på, sikkerhedsgummistøvler, luftapparat, handsker og hjelm. Og jeg vil gerne hjælpe jer her. Jeg kan fortælle, at 1 gummistøvle vejer 1 kilo. Så hvor meget vejer brandmanden, som han står der? Alle har svaret, lad os se på det. Ja. Søren siger 94, Mathias siger 110, Louisa siger 125 og Emma siger 140. Jeg kan Hvordan har du fundet det regnestykke? Jamen, jeg tænker, han var måske 80 eller 90, og så
Den der, han har på ryggen, og hjelmen. Jeg synes, jeg har haft en hjelm på før, der var ret tung, men jeg ved ikke, det var måske lidt for tungt. Det er en anden hjelm, du har haft på, så. Ja, det har det nok. Jeg kan fortælle, at det rigtige svar, det er 98 kilo. Søren, det er dig, der er tættest på og får pointet. Og giv så ellers en stor hånd til brandmand Brian Ibsen fra Ringsted Brandvæsen. Så er vi nået til runde 2. Ja, her er der 8 karateudøvere. Hvad vejer gruppen til sammen? Kig godt på dem. Så har alle svaret. Lad os se, hvad I siger. Okay. Louisa siger 200. Mathias og Emma, I siger begge 260. Og du siger 395. Søren. Hvordan er du kommet frem til det? Delvis trykfejl. Hvad ville du have skrevet? Måske 295. Okay. Men du kom til at skrive 395. Okay. Nu skal I høre, hvad det rigtige svar er. Det er 383 kilo. Så du har egentlig meget godt med din trykfejl der. Det var anden runde. Vil I give en stor hånd til karateudøverne fra Tokai? Så er vi nået til runde 3. Nu bliver det lidt sværere. Ja, vi har fået besøg af 3 bikere her, og I skal gætte på, hvad de vejer til sammen, inklusiv deres motorcykler. Men jeg er jo en venlig mand, så jeg vil gerne hjælpe jer lidt. Jeg kan fortælle, at den letteste motorcykel, den vejer 329 kilo. Så hvor mange kilo vejer de til sammen med alt udstyr? Ja, alle har svaret. Lad os se på det. Okay. Søren har 1431, Emma har 1450, Mathias 1550 og Louisa 1630. Louisa, hvordan er du kommet frem til dit tal? Ingen idé. Ingen idé? Nå, men det er bare fordi, jeg ved jo, du læser til finansøkonom, du er skrab til tal. Ja, men der vurderer vi jo altså ikke lige vægt. Gør man ikke? Men jeg forestiller mig, at den store cykel der, den vejer noget mere end den, du nævnte, der var lettest. Så det er nok lidt den, jeg er gået ud fra. Hvad så med ham, der kører den? Ham har jeg også sat lidt højt, måske. Ja, hvad er ham til? Lige omkring 95-100. Ej, han bliver da ikke fornærmet. Nej, jeg ser venlig ud. Du kan stole på alle kronragede mænd. Nå. Alt er fint, Louisa. Det er så i orden. Nu skal I høre det rigtige svar. Det er 1343, så Søren, det er dig, der er tættest på. Yes. Du er bare 88 kilo fra, det er fantastisk godt gået. Vil I ikke give en stor hånd til bikerne fra Harley Owners Group? Ja.
Og lad os så se på, hvor mange point I har samlet sammen efter den her dyst. Søren er den eneste, der har fået point. Du fik 3. Tillykke med det, Søren. Og lad os se, hvad det betyder for den samlede stilling. Det er sådan, at Louisa og Mathias har 6 point, Emma har 7, Søren har lagt sig i spidsen med 11 point. Godt gået, Søren. I de fleste familier, der sidder der en lille sprogbetjent, altså sådan en, der finder alle stavefejlene i avisen søndag formiddag. Måske har I en lille kamp kørende derhjemme om, hvem der er bedst til at stave. Nu har I muligheden for at få kampen afgjort. Vi skal nemlig til at spille stavekompasset. Og det er helt afgørende for, hvor gode deltagerne er her. For når dysten er omme, så gør vi den samlede pointstilling op. Den, der ligger sidst efter denne runde, må forlade kongerigets klogeste. Den med flest point sender vi direkte i en af semifinalerne. Og de 2 andre skal kæmpe om endnu en plads i en af semifinalerne. Om lidt så skal deltagerne herud og stå i stavekompasset. Så kommer der 4 ord frem. 3 af dem er stavet forkert. Og dem skal de bosse væk. Sådan der. Deltagerne har hver 1 minut til at nå så mange ord som muligt. De kæmper mod sig selv på gulvet, og der er 1 point for hvert rigtigt svar. Lad os spille stavekompasset. Ja, find lige hjørnerne, Søren. Jeg ved, at du er et konkurrencemenneske. Du vil vinde for en hver pris. Hvor meget føler du, der er på spil lige nu? Jamen, altså, da jeg kom, der var jeg ikke blevet sidst, men nu vil jeg gerne videre. Er du god til sådan noget med sproglig intelligens og stavning? Jeg tjusker måske lidt en gang, men så har jeg konen til at lave stavekontrol for mig. Hun kan ikke hjælpe nu, vel? Okay. Ikke rigtigt. Der er ikke nogen stavekontrol her. Nej. Jamen, jeg vil ønske dig held og lykke, Søren. Du har 60 sekunder til at finde så mange rigtige ord som muligt. Er du parat? Ja. Søren, din tid begynder nu. Ja, så gik tiden, Søren. Det var 1 minut. Det var hurtigt. Ja, sådan er det jo i godt selskab. Hvordan var det? Jamen, jeg tror, jeg har mere tid. Ja, nogle af de ord, du mistede, det var apparat, krebinetter og broccoli. Jeg har ikke lige broccoli, så det... Så er det jo klart. Ja, det er klart. Så er det jo klart. Okay, godt klaret, Søren. Vi skal have den næste ind. Hej, Louisa. Hej. Hvordan har du det? Måske lidt nervøs. Er du sådan en, der hurtigt finder stavefejlene i avisen? Ja. Det er jeg. Du tror, du er god til det her? Det håber jeg. Ja. Nu er der jo tidspres på. Ja. Der er der ikke, når jeg læser avis. Ja, der er. Her har du 1 minut. Ja. Louisa, din tid begynder nu.
så hurtigt går ikke. Louisa. Ja, det var fint. Hvordan oplevede du den tur i stavekompassen? Det var egentlig okay. Kan du huske nogle af de ord, du lavede fejl i? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Det ene, det var hierarki. Ja, altså, det har jeg så aldrig kunnet stave til, så det... Ja, den er også svær. Ja. Så. Og så var det kolossal. Ja, 1 eller 2 s'er. Den smutter altid. Du klarede det så fint, Louisa. Lad os se, hvor langt det rækker. Vi skal have den næste ind. Tak. Hvad så, din bunderøv? Hvad så? I Du København. siger, du er Danmarks klogeste bunderøv, ikke? Nej, jeg påstår det. Hvor klog er du, når det kommer til stavning? Der burde jeg være klog. For det praler jeg meget af, nemlig. Nå, okay. Så du har egentlig en god fornemmelse, inden du skal en tur rundt i stavekompasset her. Inden jeg så det her, havde jeg. 60 sekunder har du til det. Mathias, din tid begynder nu. Nej, sæt. Så gik tiden. Hvorfor ærger du dig? Nej, det var ikke godt nok. Du er ikke tilfreds med din egen præstation? Overhovedet ikke. Kan du huske nogle af dem, du missede? Der var noget ressource, jeg fik trykket på. Ja, ressource var et af dem. Ja, det var dumt. Tinnitus og staniol. Ja, simpelthen for dumt. Men du havde godt med fart på. Jeg bliver nødt til, jeg har så kort arm. Ja, det har du, så man skal være lidt hurtig Ja, skal man. på stængerne. Det var du også. Du gjorde en fin indsats, Mathias. Tusind tak. Se, hvor langt det rækker. Tusind tak. Vi skal have den næste med. Hej Emma. Hej. Er du nervøs? Ja, Hvorfor? det er en konkurrence, jeg vil gerne vise, hvad jeg kan. Naturligvis. Du har jo spillet fodbold, hockey, basket og håndbold. Så det her med at reagere hurtigt, være hurtig på fødderne, det kan du. Det kan jeg. Kan du stave? Det kan jeg også. Emma, din tid begynder nu. Ja, Emma, så gik tiden. Ja. Du lød helt forpustet på et tidspunkt. Jeg blev lige forvirret. Hvordan var det? Det var dog, jeg lige fik det forkert, men sådan er det. Ja, det var resonere og kirurg Ja, missede. Men altså, du gjorde det aldeles fremragende. Lad os se, hvor langt det rækker. Godt gået, Emma. tak. Så fik I dystet i stavekompasset, og lad os kigge lidt på, hvor mange point I hver især fik.
det er sådan her. Søren fik 2 point. Louisa, Mathias og Emma fik alle 5 point. Og det giver så følgende samlede stilling. Mathias og Louisa har 11, Emma har 12, Søren har 13 point, og det betyder altså, Søren, at du er direkte videre til en af semifinalerne. Giv ham en kæmpe stor hånd. Godt gået, Markus. Super, vi ses nemlig. Men som I kan se på pointstillingene, Louisa og Mathias, så har I to ramt præcis samme point. Vi har 2 semifinalpladser at gøre godt med i aften, og vi skal have afgjort, hvem af jer, der ryger ud af Kongerigets Klogeste, og hvem der skal ud i en sidste og afgørende dyst mod Emma om den sidste finaleplads. Så derfor så skal I to nu ud i en sudden death. Den, der taber, ryger altså ud af konkurrencen. Emma, vi kommer tilbage til dig efter den her runde. Lad os komme i gang med sudden death. Denne afgørende dyst går ud på, at I skal gætte, hvad jeg tænker. Jeg kan sige så meget, som det er et land, I skal gætte. I får 5 vigtige ledetråde af mig. Hvis I ved, hvad det er for et land, jeg tænker på, så trykker I på buzzeren. Hvis I svarer rigtigt, så bliver I i konkurrencen. Hvis I svarer forkert, så er I ude. Er I med på reglerne? Javel. Ja. Lad os spille. Hvad tænker verden? Her kommer den første ledetråd. Ane. Okay, Mathias. Frankrig. Det er rigtigt! Det er rigtigt! Det er fandme godt gået. Mathias, du får lov til at fortsætte i konkurrencen lidt endnu. Vi kan godt lige se resten af ordene. Er du sindssyg et sats, du tog der? Ja. Du vidste godt, hvis du svarede forkert, så var det slut. Ja. Hvor intet våger. Lige præcis, det var Frankrig. Du har fuldstændig ret. Det betyder jo så også, Louisa, at vi skal sige farvel til dig. Du har kæmpet godt. Du har gjort en fremragende indsats. Vil I give Louisa en kæmpe stor hånd? Godt klaret. Mathias og Emma, det betyder så, at I to nu skal ud i en afgørende dyst om den sidste plads i en af semifinalerne. Ja, Emma og Mathias, så er det altså jer to, der står tilbage, der skal kæmpe om en plads i en af semifinalerne, og stadigvæk være med i jagten på at blive Kongerigets Klogeste og den her hovedpræmie på 100.000 kroner. I har været godt udfordret i dag. I skulle bruge jeres musikalske intelligens, I skulle tælle fodgængere, I skulle gætte vægt på øjenmål, og I skulle bruge jeres sproglige intelligens og jeres hurtighed. Hvad har været det sværeste i dag, Mathias? Det var sgu det vægtværk, det her. Det var det der vægtværk? Ja. Ja. Den troede jeg havde været bedre til. Ja. Men det var svært. Du kunne ikke sætte køer ind i stedet for at få det til at matche? Nej, man kan trods alt ikke bruge køer som målstok på alting. Nej, Det er begrænset. fair nok. Hvad synes du har været det sværeste i dag, Emma? Helt klart også vægten. Det gik ikke så godt. Også vægten? Ja, det var... Mathias, du har jo fortalt os, at du betragter dig selv som en dårlig taber og Danmarks største konkurrencemenneske. Hvad sker der, hvis du bliver slået på målstregen nu? Ja. Altså, skal vi have sikkerhedsfolk ind? Tæt på. Tæt på. Men jeg er ikke så stor, så en kan nok gøre det. Du bliver rasende. Ja, det gør Hvor længe jeg. er du så sur? Ja, men altså... Så holder jeg nok lige en måneds ferie eller noget andet. Okay. Det er jo en hård modstander, du skal op imod. Emma, hun er Danmarks historiens yngste Mensa-medlem. Hvad tænker du om at stå over for ham der, Mathias, nu? Kan du slå ham? Ja, det kan jeg da godt. Han er en værdig konkurrent, men selvfølgelig kan jeg det. Jamen, så lad os da komme i gang med det. I finaledysten, der venter en masse krævende opgaver. Der er 3 kategorier. Det er logik, matematik og sprog. I skiftes til at vælge en kategori, men I må begge to svare på alle spørgsmål.
Den, der trykker sig ind først på buzzeren, må svare. Jeg har 5 sekunder til at komme med et svar. Ellers så får modstanderen et point. Okay? Ja. Vi nulstiller nu jeres point. Den, der først får 10 point, har vundet. Hvis ingen af jer når 10 point, når pladen er tom, så er det den, der fører, der vinder. Er I med på reglerne? Ja. Yes. Emma, fordi du optjente flest point inden finalen, så er det dig, der får lov til at vælge den første kategori. Vi går i gang nu. Vi skal spille finaledysten. Emma, du må godt vælge en kategori. Sprog. Sprog. Hvilket ord kan sættes bag ved disse ord, så de danner et nyt og almindeligt dansk? Emma? Pølse. Det er rigtigt. Mathias, du vælger en kategori. Sprog. Sprog. Hvilket ord kan stå foran disse ord, så det danner et nyt almindeligt dansk ord? Emma? Start. Nej. Det er forkert. Mathias får pointet. Det rigtige svar, Mathias, det er... Ja, den er væk. Det er pause. Ja, selvfølgelig. Det er pause, men du har fået point alligevel. Emma, du skal vælge en kategori. Sprog. Sprog. Indsæt de manglende ord og fulde en ordsprog. Mathias, Man skal smide, mens jernet er varmt. det er rigtigt. Mathias, det er din tur. Jeg skal lige prøve noget logik. Logik. Hvilken figur skal stå på spørgsmålstegn? Emma? Se. Det er forkert. Det rigtige svar var A, og tiden løb ud. Du får et point, Mathias. Tak. Emma, du skal vælge en kategori. Logik. Logik. Hvilken figur skal stå på spørgsmålstegnet? Mathias? B. Det er rigtigt. Mathias, det er din tur til at vælge. Matematik. Matematik. Forkort denne brøk så meget som muligt. Ja, der gik tiden. Svaret er 9/17. Emma, det er din tur. Sprog. Sprog. Indsæt de manglende ord og fulde en ordsprog. Mathias. Man skal ikke skue hunden på hårene. Ja, det er rigtigt. Mathias har lagt sig i spidsen, fører 5-1. Mathias, det er din tur. Det var skidt med det matematik. Men prøv noget logik igen. Logik. I hvilket af felterne er der flest trekanter? Emma, 1. det er rigtigt. Det er din tur, Emma. Sprog. Hvilket ord hænger sammen med A og rimer på B? Ja, der var ingen af jer, der nåede det. Havde du den ellers? Ja, tror jeg. Hvad var det? Rise. Ja, det var det. Du var lige lidt for sent. Det er så svært, Mathias. Ingen af jer får nogen point her. Mathias, du skal vælge en kategori. Ja, men prøv noget matematik. Matematik. Hvilket af disse tal er størst? Emma? 2/3. Det er forkert. Det var 6/8. Mathias, du får et point. Emma, det er din tur til at vælge. Nå, det var mig igen. Logik. Logik. Hvilken terning er udfoldet her? Emma? B. Det er desværre forkert. Det var D, der var den rigtige terning. Mathias, du får et point. Du er nu foran 7-2. Og du skal vælge en kategori. Sprog. Sprog.
Hvilken roman af Jussi Adler Olsen gemmer sig i dette anagram? Ja, vi skal have et svar. Der er ikke rigtig nogen af jer, der har læst den. Jeg er ikke så forbandet litterær. Det er fair nok. Det var Kvinden i buret. Ja. Ja. Emma, du skal vælge. Sprog. Sprog. Hvilken vending kan du skabe, hvis du udskifter et bogstav i hvert af disse ord? Mathias. Krave søger mage. Det er da rigtigt. 8-2 til Mathias. Og Mathias, du skal vælge en kategori. Matematik. Matematik. Hvilket tal erstatter spørgsmålstegnet? Mathias? 14. Det er rigtigt. Mathias, du er nu kun 1 point fra sejren. Emma, du har lidt at arbejde med. Det må man sige. Du har 2 point. Ja. Men det er din tur til at vælge en kategori. Logik. Logik. Hvor mange firkanter er der? Mathias? 5. Det er rigtigt, der er 5 firkanter. Du har nået 10 point, Mathias. Du er videre. Og det betyder jo også, Emma, at vi skal sige farvel til dig. Du har gjort en fantastisk indsats. Vil ikke lige give en kæmpe stor hånd til Emma? Mathias, du er videre i en af semifinalerne. Vi ses igen, det vil jeg glæde mig til. Giv ham en kæmpe stor hånd. Tak til vores 4 dygtige deltagere, tak til publikum, og tak fordi du så med. Forhåbentlig så blev du lidt klogere. Vi ses igen i næste uge, når 4 nye, skarpe hjerner dyster i kampen om at blive kongerigets klogeste. Vi ses.